Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. Vi er i gang med afsnit 41, må det være efterhånden. Og der er sket noget siden sidst. Lad os bare sige sådan. Jeg har spillet en del kampe. Sidst jeg optog her et afsnit, der havde vi en kamp mod PAOK og Olympiakos. Siden da har vi spillet en del ligekampe. Mod Panathinaikos, hvor Charles Brown skudde hattrick, et mål af Mads Bistrup. Paninios, hvor Suleiman skudde to mål. Lima 4-1. Takis, Charles Brown, Vesalio og Misilo, den italienske midtbanespiller. 2-2 mod vores pokalfinalister fra Tripolis, hvor vi ender 2-2, ja, som sagt, med Thomas Vesalio og Okan Satan Geseleo. Ja, svært efternavn. Så vandt jeg 1-0 over AEK. Og stod 2-2 med Aris, Suleiman og Mads Bistrup. Og målskor mod AEK var Charlie Brown. Så har der været VM i 2022, det vil sige VM i Katar. Og det ligger jo så i november og december måned. Så det betyder, at ligaen har stået stille. Spillerne har spillet venskabskampe en hel del. Vi har mødt mange forskellige hold. Vi har mødt Anderlecht, Sturm Graz, Kasim Pasa, Gent, Aris, OF Krete og sådan et hold, der hedder Chile. Et lavere rangerende græsk hold. Hvis vi lige skal vende tilbage til VM. Kan vi jo lige prøve at se på, hvem vandt egentlig VM. Det gjorde Brasilien 3-1 over Frankrig. Lad os lige prøve at se holdet lidt. Neymar med to mål, og Roberto Firmino med et mål. Anthony Martial med et enkelt mål også. Så en spændende finale ved VM i Katar. Og nu når vi er ved slutrunder, så lad os da lige prøve at tage et kig på EM i 2020. Vi har den der, og så skal vi i Europa, men så skal vi der. Skal vi lige finde den rigtige her? Vi går lige en sæson tilbage. Der. Hvor EM i 2020, det var jo delt ud på mange forskellige lande. Rigtig mange flere puljer, flere kvalificerede. Danmark, de ender som nummer 2 i deres gruppe. En gruppe med Finland, Rusland og Schweiz. Så er vi anden runde. Her har vi også en del kampe. Vi har, lige til at vi kan finde Danmark. Danmark ryger til Norge, som bliver spillet i Bilbao. Ej, det var lidt irriterende. Så er vi i kvartfinalen. Schweiz, Belgien, Portugal og Frankrig går videre. Semifinale. Belgien og Portugal går videre til en finale, hvor Belgien vinder i forlænget spilletid på Wembley i London. Lad os lige prøve at se. Nej, det kan vi ikke længere. Det er for gammel. Så Belgien vinder EM i 2020. Det næste EM, det bliver 2024. Værterne bliver Tyskland. Så bliver det spændende at se, om hvem der ligesom klarer sig bedst der. Det kan jo faktisk godt være, at vi skulle prøve at tage et landstrænerjob på et tidspunkt, som ved siden af klubjob. Der dukker jævnligt en del klub, landstrænerjob op. Det kunne være sjovest, selvfølgelig sjovest at være en europæisk nation, og gerne en af dem, hvor ligaen også er med. Nu prøver jeg lige at udse lidt interesse for nogle af de her jobs her. Vi har Bulgarien, Grækenland og Slovenien. Det kunne være meget sjovt lige at få lidt landstræner erfaring den vej på. Jeg anmoder dig om at forlænge min kontrakt. Santi havde tilbudt mig nogle kontrakter. Jeg afviste lidt, fordi jeg godt lige vente og se, hvad sådan lige skete den her sæson. Og lad os bare lige tage sæsonen nu her. Vi ligger faktisk nummer 1 i ligaen. Sindssygt flot at oprykke hold. Vundt 10 kampe, 3 uafgjorte, 2 tabt. Kan jeg kun være tilfreds med. Og men som sagt, top 6 holdene, de kommer i en gruppe for sig selv og bliver nulstillet, så starter vi forfra. Og så det bedste ud af de 6 hold vinder ligaen. Så det må tiden jo vise, hvordan det kommer til at gå. I den
græske pokalturnering. Det har jeg fortalt om tidligere. Der har vi spillet nogle kampe. Vi er gået videre til 5. runde. Og vi spiller i første del af 5. runde i dag mod Paninios. Det var også et hold, vi tidligere har mødt. I 5. runde og i gruppespil. I pokalgruppespil. Så vi er godt, vi er kendte med dem, heldigvis. Og den her sæson har vi også slået dem ind. Skal vi prøve at se. Vi har vist spillet en enkelt ligakamp, ja. 4-1 og 2-1 har vi vundet i den her sæson. Det er svært at se. Jeg kan ikke lige se datoen. Nå. Der. 2020, ja. Og så har vi mødt dem i gruppen. Hvor vandt. Ja, nu kan jeg ikke se resultatet. Det går rigtig godt der. Sådan der. I gruppespillet i pokalen, der tabte vi 2-0. Der satte også lidt reserver. Superligaen, der vandt vi 2-0. Og den første kamp i Superligaen vandt vi 4-1. Så umiddelbart har vi godt taget. Vi har en statistik, der er 17 point mod dem i 9 kampe. Det er 5 vundet, 2 uafgjort og 2 tabt. Vi scorede 17 mål, og der er gået 10 ind. Så vi har en rimelig god statistik mod Paninios. Det er ikke fordi, jeg tænker, at det bliver en svær kamp. Jeg tror faktisk, med det hold, vi har lige nu, og den stime at vinde i, så er det en kamp, vi skal vinde. Og det kunne selvfølgelig være fedt at fortsætte vores succes i pokalturneringen. Fedt at vinde en pokal mere til skabet. Så derfor stiller vi selvfølgelig op i allerstærkeste opstilling. Den stærkest mulige opstilling, vi har lige nu. Mads Bierstrup kom ind. Det kan godt være, han skal gå på den anden og spille, det skal han. Arne Bastiansen. Sindssygt gode talent, vi har lejet i hollandsk fodbold. Bolusic. Og så har vi Sissis på toppen. Sani, han springer lige over den her kamp. Suleiman. Og i front, der har vi ingen ringer end Charlie Brown. Og Charlie Brown, apropos, har haft en vanvittig sæson. 11 mål i 13 kampe, 5 assist, 3 gange kampen spiller i 13. Det er altså, det er fornuftigt at angribe, at sige sådan. Jeg tror også, han scorede 2 eller 3, 2 hat-trick i hvert fald. Så det er altså, i og med, at han har været gratis, så vi har betalt hans kontrakt, det er vel også det. Så er han faktisk 8,25 millioner hver nu. Har en 3-årig kontrakt endnu med klubben. Kan blive vores helt store salg, hvis vi fortsætter i klubben. Økonomien går stadig ned af minus 23 millioner. Ja. En Champions League kvalifikation, det vil da ikke gøre noget. Det vil nok rette op på en del. Så ja. Dagens afsnit, det bliver den her pokalkamp, og så har vi Kakira, som ligger nummer 7 lige pt. Der er blevet en forhandlet lidt om klubforlængelse, eller en kontraktforlængelse med klubben. Ja, altså jeg har været til samtaler allerede, faktisk for nogle andre klubber, som jeg ikke har fået. Jeg har været ved nogle championship-klubber, har jeg været til samtaler med, men ikke fået tilbudt noget job. Jeg tænker umiddelbart, i og med at jeg forlænger min kontrakt nu med Sanchi, det betyder også, at jeg bliver dyr at få købt fri af klubben, hvis at der er nogle andre klubber, der gerne vil have fat i mig. Så derfor må vi lige prøve. Ja, altså jeg tænker, vi forlænger kontrakten. Det gør også klubben glade, og også tillid til os, den stiger også. Så, altså jeg tænker, vi kan godt blive her en sæson mere i hvert fald. Det burde vi. Jeg tror næste sæson, hvis vi vinder ligaen, så har vi vundet alt det, vi kan i Grækenland. Og så kan man så sige, hvis vi får en Champions League-kvalifikation, så spiller vi selvfølgelig også Champions League-kvalifikation, og så derefter, så tænker vi, at vi begynder at prøve at kigge os lidt omkring. Vi kan heller ikke blive ved med at være det samme sted. Vi skal videre. Det gælder om at få nogle pokaler og vinde noget erfaring. For vi kommer aldrig til at vinde Champions League med samtidig, det bliver for kedeligt at kigge på. Vi skal prøve noget nyt. Men nu er vi her, og vi har forlængt kontrakten, så lad os bare lidt nyde det lidt endnu. Dagens kamp på Lanias. Det bliver spændende at se.
Vi skal fortsætte den gode stime, vi har været i gang med. Og selvfølgelig vinde kampen. Og selvfølgelig vil vi godt have et mål fra Charlie Brown. Det vil ikke gøre noget. Han har jo været flyvende i den her sæson. Så Leimann. Der er straffespark. Vi tager Jakob Allemand. Det er fint nok. Allemand sparker og scorer. Sådan der. Jakob Allemand. Godt. Charlie Brown skyder over. Ja. Det går fornuftigt. Der er ikke nogen grund til at klage her. Ja. Det er jo en, hvad hedder det? Ej, for pokker da. Den skulle målmanden så have haft. Men det bliver spillet over to kampe, som det plejer. Så det bliver spændende at se, om vi ikke nok skal gå videre fra den her. Ja. Så fint ud. Og grunden til, at jeg spiller lidt mere, end hvad hedder det, end jeg plejer at gøre. Sidste sæson blev lige lidt rigeligt med afsnit. Selvfølgelig er det spændende nok, når vi er i Superligaen, men jeg tænker også, altså, der er ikke nogen grund til, at vi skal se det hele. Men selvfølgelig, de her lidt vigtige kampe, dem skal vi da have med. Selvfølgelig, hvis vi får Champions League-kvalifikation, så skal vi også se Champions League-kvalifikation. Suleiman var tæt på at score der. Det var ærgerligt, at han ikke fik score. Suleiman, Timian, Bistrup, Bastiansen. Ush. Takis, Bistrup. Suleiman. Og så lægger vi den over. Og så ind over. Sådan der. Suleiman. 2-1. Come on. Ja. Vi giver Helenius lidt spilletid nu. Han har ikke spillet så meget. De har jo, altså OB har også klaget over, at han ikke har fået nok spilletid, synes de selv. Han får lov til at spille lidt. Som offensiv midtbandspiller. Så ikke lige hans favoritposition, men ja. Vi har ham, og vi kan godt få brugt ham lidt. Kom nu. Det sejler lidt i forsvaret nu. Men altså, vi har fået skabt et rimelig godt hold, synes jeg. Jeg tror ikke, jeg forestiller mig, at inden sæsonen startede, at vi skulle være med oppe i toppen. Overhovedet. Men de lever på den steam, de havde i anden division, og ja, eller næstbedste række. Så det er jo fantastisk at se. Suleiman, Bistrup og Sani. Ui, og der. Sådan der. Labinot af Sani, den albanske offensive midtbanespiller, som lige nu spiller central midtbane. Ej, for pokker det også. Kom nu. Jeg er ikke helt tilfreds med, at vi lukker 2 mål i den her kamp. Det havde man ikke behøvet. Godt. Forspiller Helenius. Suleiman. Osailio. Og Brown. Så kom Brown. Der er offside. Jo. Allemann. Suleiman. Nu må det også snart fløjte af dommer. Brown. Tjalt. Er der offside igen nu? Er der frispark? Det er da utroligt. Kom nu. Ja, fint nok. 3-2 ender kampen. Udmærket resultat. Jeg vil godt have haft det mål for Charlie Brown. Det havde han fortjent. Spillet en sindssygt god sæson. Jeg skal gerne fortsætte steamen. Så. Men indtil videre. En god og solid sejr. Og en forhåbentlig snart videre kvalifikation til næste runde af pokalturneringen. Det må være kvartfinalen. Næste kamp, der sparer vi nok lidt spillere. Det bliver mod Kerkyra, som I kan se lige om et øjeblik. Godt, så er vi tilbage. Og med næste kamp, der er sket lidt ændringer i truppen. Jeg har valgt Helenius. Jeg er ikke en mand, jeg sådan lige umiddelbart tror på. Så jeg vælger ligesom at frasortere ham fra truppen.
Jeg har kaldt to spillere tilbage fra leje, fordi at jeg har en midterforsvarer, der har sagt, at han går på pension efter den her sæson. Og det er Chris Tauers, Liskaras og Liskaras, 36 år. Han går på pension efter sommerpausen og har to stjerner sat. Jeg tænker ikke, at han vil blive brugt ret meget mere i den her sæson. Derfor har jeg så hentet ham her, Thanasis Giannakis, hjem. Og han får lidt nyt kaldnavn, Tana. Og så har jeg hentet min, hvad hedder det, en angriber hjem tilbage. Triantafylos Tselepis. Og han får også lidt nyt navn. T-Z-E-L-E. T-Z-E. Det lyder meget fedt. Sådan der. Det er nogle spillere, der vil blive spillet ind på holdet her næste, den kommende stykke tid her. Fordi vi har simpelthen brug for, at eller vi altid kan bruge græske spillere. Det er også meget fedt at kunne vinde nogle kampe, bare græske spillere mere end mindre. Jeg har bedt om at få lejet Arne Bastiansen og Mads Bistrup igen, sammen med Høgestikker. De tre vil jeg gerne beholde. Det er stadig lidt overvejelse omkring Jakob Allemand. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan. Jeg kan faktisk anmode, om at skrive kontrakt med ham. Kunne være en mulighed at skrive en kontrakt med ham. Men jeg venter lige lidt nu. Men i dagens kamp, der sparer vi det. Vi har en del spillere, der er sådan lidt talletrætte. Så vi får lidt udskiftninger på forskellige positioner. Høgestikker kommer tilbage. Og Misilio kommer ind igen. Asani kommer ind. Farkas på toppen. Basaglio på højre kant. Så vi har, nu sparer vi sparer lige lidt spillere. Det kan vi godt have råd til at gøre. Apost er vel også klar igen. Ja. Så det bliver sådan i hold til dagens kamp. Vi har en vigtig kamp mod skal vi prøve at se. Vi har to vigtige kampe efterfølgende. Eller ja, faktisk så er det jo tre forholdsvis nemme modstandere, hvis man ser på tabellen i hvert fald. Nummer 7 med Kakyra, Lamia nummer 9 og Palatinaikos nummer 10. Og så kommer Panathinaikos og så PAOK efterfølgende. Jeg tænker, hvis vi vinder de tre næste, ja, vi skal ikke vinde ret meget mere, før vi er sikret faktisk at komme i det her playout eller playoff gruppespil. Så det bliver spændende at se. Mandatskamp, endnu en ligakamp, lige efter vores pokalkamp. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at spille an. Det er godt nok at få gang i de flere spillere. Jeg bruger meget rotation, fordi jeg tænker, at vi skal bruge så mange som overhovedet muligt. Ja. Vi venter lige lidt her. Det er så kedeligt at se det. Lov det. Bum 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 bum. Vi kan lige så hurtigt kigge på, hvad vi har ledet job. Bare lige for at kigge. Kigger vi lidt meget på, meget om. Vi skal prøve at se. Om der er nogle klubber, der er til. Altså Arsenal, det får vi ikke. Wolves, Sampdoria. Det kunne faktisk godt være mulighed. Feyenoord. Det er for svært. Jeg tænker max 3 stjerner. Vi kan komme til den danske Superliga igen. FB. Brentford i Championship. Crystal Palace. Vi har også FC Steaua Bucharest. Det kunne faktisk også være rigtig sjovt at prøve. St. Mirren i Skotland. Lækker Gdansk. Noget af et større klub, hvor vi kommer fra. Fußballklub Admira Wacker Mödling. Også en rigtig spændende klub.
Belgiske liga, det er også altid sjovt. STVV. Ostede. Ja. Der er lidt spændende klubber. Eibar kunne altså også være interessant at prøve. Kræver så, de overlever, tænker jeg. Det gør med 18 pt. Det bliver så rynet i den næstbedste række i Spanien. Kunne være en fremtidig arbejdsgiver. Jeg tror faktisk, vi prøver at søge den. Det kunne faktisk være rigtig interessant at prøve. At komme til spansk fodbold. Og i bare Levante. Det er ikke nok ret usandsynligt for jobbet. Amiens. SC. Young Boys i Schweiz. Brentford. Det prøver vi også lige. Crystal Palace prøver vi også lige. Lækker Gdansk. Prøver vi også lige. Nå, vi lige prøver at søge lidt. Det kunne være. Det er meget sjovt. Nu prøver vi at se. Om der ikke kommer et eller andet. Altså, sige, ej, bare Levante, så siger jeg altså nok ikke nej. Det er væsentligt større klubber. Sammen gælder selvfølgelig Crystal Palace og Brentford. Vi kommer til England. Det er der, jeg gerne vil. Godt, vi er klar til dagens kamp. Må vi se, hvordan det kommer til at spænde af. Ja. Kom så, tror på jer. Sådan der, så er vi i gang. I klædt i hvidt, som vi plejer. Vores udebane, tror jeg. Prøver på at skaffe en trøje i virkeligheden, så jeg kan få en på. Det kunne være ret fedt at have en Sanchi FC trøje. Indkast, langt indkast for Sejle. Han prøver på at spille den tilbage, eller prøver at spille den tværs ind over banen. Der var ikke nogen til at optage den. Asaljo har bolden. Timian. Anacora. Apost. Suleiman. Suleiman igen. Hugstikker. Misilio. Apost. Fakis. Sådan der. Giannis Fakis. 1-0. Fremragende start på kampen. Fakis igen. Han har også noget, han skal bevise. Det er godt at se, at han tager til den her. En kamp, hvor vi presser rimelig godt, kan se. Det er fedt. Fedt at se, at vi kan være lidt dominerende også. Stadigvæk. Selvom jeg tror efterhånden, vi er ved at være afgjort til at skære op i mesterskabsslutspillet. Ting er sej her i dag, så... Så er vi godt på vej. Lad os bare sige det sådan. Misilio. Opsnapper bold. Der var ikke mere i det. Sådan der. Fantastisk. Ej, jeg tager først med den her første apost. Misilio. Ja. Jakob Allmann er lidt skade, kan jeg se. Eller ikke skade, han var lidt træt. Suleiman. Røger ud til Sele, tænker jeg skal prøve at sende ind her. Jakob Allmann. Ed Morris får også lidt spil til nu. Plejer ikke at have så god erfaring med at skifte ud i forsvaret, nu prøver vi lige. Suleiman. Michilio. Sådan der. Salvatore Michilio. Der er vist et rødt kort der, ikke? Jo, det var der. Det var en stempling, stod der. Så er det fair nok, man røg ud. Høgstikker. Morris. Håkon. Michilio. Og snarere, hvad der er. Modstander forsvar. Michilio. Fakis. Apost. Får ikke rigtig
Noget af den der. Ed Morris, han var ikke med sin mand der. Det er ikke godt. Sådan der. Godt må man spille. Jeg tager lige en udskiftning mere, tror jeg. Jeg synes ikke, Høg stikker han, ikke fordi han klarer sig vanvittigt godt. Vi sætter Sissis ind på den offensive, så sætter vi Asani ind ned i midt, det centrale midter, centrale midtbane. Kom så, forsvar nu lige her. Sådan. Anna Koga redder den. Det er godt, det er for langt lidt. Vi kan godt skrue mod mere, det er jeg ikke i tvivl om. Kom så, drenge. Altså, hvis vi ikke vinder... Altså, vi skal vinde ligaen den her sæson. Det tænker jeg. Hvis vi ikke vinder ligaen, så smutter vi. Og så smutter vi til sommer. Det er der ingen tvivl om. Og vi så selv siger op, eller hvad jeg gør, det må tiden vise. Faktisk. Ja, det er fint. Ganske udmærket. 2-0. Sikker sejr. Godt gået, gutter. Så er det sådan set ikke mere det. Vi kæmper videre. Jeg tror måske faktisk, vi kunne godt være sikret. Og sådan slutspilsplads. Nå. 7. 7 uden nedlag. Sådan. Skal prøve at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er 18 point. Og vi har... i hvert fald 16, så en kamp mere. Så tror jeg faktisk, den er der. Fedt. Tak fordi I så med. Håber I nød lige så meget, som jeg gjorde. Næste afsnit vil blive pokalturneringens 5. runde. Og så spiller vi mod PAOK, inden vi skal ind i vores slutspil. Hvor jeg sender to afsnit fra. Jeg tænker, sted i midten af slutspil og slutningen af slutspil, hvor vi laver en sæsonafslutning. Og forhåbentlig så er der et endnu trofæ i trofæskabet. Vi kan se, hvordan det ser ud. Et meget flot trofæskab allerede. Den store pokal. Den græske pokalsurnering har vi jo vundet. Så det er jo fantastisk. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Kan jeg det godt. Hej hej.